Чудо колотушек. Я тащусь от колотушек. Чудо колотушек. For en pissefed idé. Nå, hvad siger du så, Adolf Ditzel? Det er min gamle farfar. Han er deres leder. Tyskernes leder. Vi skal invadere Danmark. Startede en søndag eftermiddag. Jeg fik influenza og blev helt svag. Mandag ringede ned til min chef Knud. Sagde jeg død syg, er det nok hele ugen ud. Hostede, postede, greb en ske. Åd noget Nutella, tændte for mit tv. Der var kaos i familien. Der var sgu sjovt lige at se igen. Bagefter var der rap fyr i LA. Hvor værste år, der var Rachel Ray. Der var Melrose Place, det var knap så fly. For jeg er mere sådan Beverly Hills type of guy. Jeg lå der slappet med en pose chips og sappede. Selvom jeg var sløj og lidt snottet, var det der med sygdom slet ikke så tosset. Jeg var blevet syg, men jeg svævede på en blød lyserød sky. Ja, jeg havde et blast.